Men det næste, som vi skal bevæge os videre med, det er faktisk noget, som vi har glædet os enormt meget til at vise jer. Jeg har nemlig her for et par uger siden, var jeg på besøg i Esbjerg over at besøge en flok børn, som bare er helt tosset med at dyrke motion. Det har ikke så meget med fodbold at gøre, som det har herinde på banen bagved os, men alt i verden behøver jo heller ikke have noget med fodbold at gøre. Men de her børn, de har måske ikke altid været lige gode til sådan at komme ud og røre sig og dyrke noget motion. Og det er altså bare enormt vigtigt at komme ud og røre sig, og ikke bare sidde hjemme foran fjernsynet og spille FIFA hele tiden. Som jeg er sikker på, at Tommy han vil være helt vild med det. Men der er du lidt mere på min side, Niklas, ikke? Ja, lidt mere på din side. Jeg kan godt lide at spille FIFA, men jeg er altså også rigtig glad for at komme ud og dyrke noget motion. Jeg spiller også selv fodbold, så jeg er helt sikkert. Og de her børn de har jo, og unge, de har jo altså, ja, de har tabt sig helt vildt meget. Det er virkelig, virkelig imponerende at se, så det synes jeg er virkelig, virkelig sejt. Ja, men det er så sejt. Så jeg synes lige, vi skulle tage og hoppe smut til Esbjerg for at kigge på, hvad det er, de her børn de laver, når de en gang om ugen er til Fit for Kids. Altså, det går ud på, at vi skal tabe os. Og træne. Mm. Og gøre stærkere. Ja. Vi træner rigtig, rigtig meget. Ja, og vi løber også en hel del og laver muskeltræning. Og så er det også rigtig vigtigt at have det sjovt. Så er det, fordi man får nye venner, og man kan styre sig selv. Før der kunne man næsten ikke løbe. Nu kan man bare næsten alt. Det vi får at vide, det er, at vi skal altid tænke på, inden vi putter noget ind i munden. For eksempel i stedet for at putte kage og sodavand og sådan noget. Så i stedet for at tage noget hele tiden, så måske vente til en dag, hvor du måske får noget, for eksempel en halv sodavand, i stedet for at ringe helt. Hvorfor er det vigtigt for jer, at I skal tabe jer? Jamen, det er fordi, at man bliver drillet rigtig, rigtig meget med det. Eller jeg blev i hvert fald. Men det er stoppet nu. Ja, der har også været en masse med mig med mobning og sådan noget. Men indtil jeg begyndte at gå på Fit for Kids og blive noget hurtigere, så har der ikke været så meget. Så det har i hvert fald hjulpet mig meget. Jeg siger, at jeg tager mig 5 kilo. Sådan cirka 3. Sej. Jeg tager mig 7 kilo. Sej. Er I tilfredse med det, I har tabt jer? Ja. Det tror jeg, vi alle sammen kan sige jer til. Fedt.